بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على حبيبنا شفيعنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين وطاهرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. I Allahs navn, den mest barmhjertige og den mest nådefulde, og med bøn om fred og velsignelse til vores elskede profet Muhammed og hans familie og følgere, må Allahs fred være med jer og hans velsignelser. I dag er det fredag, og vi skal derfor igen sådan lige, ligesom hvis det har været en almindelig fredag uden corona, prøve at sætte et par ord på nogle ting, som kan være væsentlige at forholde sig til. Og i dag er der ikke noget mere nærliggende at sætte ord på, end at Rajab måneden begynder i morgen, inshallah, den 13. februar, der er det nymåne, og den måned, der i den islamiske kalender hedder Rajab, den starter i morgen. Det vil sige, frem til Ramadan, så er der Rajab, Sha'ban, og så begynder Ramadan. Rajab begynder i morgen, den varer fra den 13. februar til den 14. marts, inshallah. Og så begynder Sha'ban den 14. marts frem til den 13. april, hvor så Ramadan starter, inshallah. Profeten, må Allahs øverste velsignelse og fred være med ham, har sagt om Rajab, at den er Allahs måned, mens Sha'ban er profetens måned, og Ramadan er folkets måned. Og det er selvfølgelig alle sammen vores alles måneder, de er alle sammen Allahs måneder, og man kan også sige, at de alle sammen er profetens måneder, men profeten har understreget det på den her måde, og det vil sige, at der ligger noget helt særligt i de her måneder på den måde. Eksempelvis ved vi, at i Rajab, der er det også sagt af profeten sallallahu alaihi wasallam, at Allahs belønninger kommer i et antal, som kun han kender, og som vi ikke ved noget om, men Allah belønner helt særligt i Rajab. Fælles for de her tre måneder er, at de tilhører den gruppe af måneder, som man i den klassiske arabiske kultur, og altså noget, som man har taget med sig ind i islam også, omtaler dem som fredslyste måneder. Måneder, hvor man, hvis der var krig, så gik man hjem, og så standsede man simpelthen krigen i den periode, og så gik man tilbage til krigen, når den periode var forbi. Så det er måneder, hvor man har haft igennem rigtig lang tid, har haft et helt særligt forhold til krig og fred, og i særdeleshed her naturligvis til fred, men også måneder, hvor vi kender fra vores profet, må Allahs øverste velsignelse og fred være med ham, at han understregede væsentligheden af at lige give det en tand ekstra med hensyn til tilbedelse. Det er en rigtig god ting at gøre i de her måneder, fordi de måneder netop har en helt særlig kvalitet. Når vi tænker på os selv som mennesker, så har vi jo en tendens til at være meget fokuseret på vores ydre fremtoning. Og det er ikke så mærkeligt, fordi den fylder meget i vores hverdag, og sådan er det helt normalt. Men vi er måske ikke så på samme måde så opmærksomme på vores indre fremtoning. Og det er jo lidt pudsigt, kan man sige, på en måde, fordi det er jo i virkeligheden der, Allah kigger. Han kigger ikke på vores hudfarve, vores næses form, eller den måde, vi har sat håret på, eller noget af alt det andet, som vi sådan, som forfængelige væsener tit går op i. Han kigger direkte ind i vores hjerter og ser, hvad sker der derinde. Så det er der, vi bliver målt og vejet hos Allah. Og derfor burde vi være rigtig meget opmærksomme på, hvordan har jeg det inde i mig selv? Hvor er mit fokus inde i mig selv? Hvor meget tid bruger jeg på tant og fjas, så at sige? Og hvor meget tid bruger jeg på at fordybe mig og komme et spadestik længere ned, dybere ind og forstå mig selv? Fordi, som det også er sagt i islamisk tradition,
den som kender sig selv rigtig godt, kender sin herre. Alle løsninger, alle åbninger, så at sige, de ligger herinde. Vi skal bare være opmærksom på dem og gøre brug af dem, fordi Allah har gjort dem tilgængelige for os. Det gjorde han, da han udvalgte os til sin statholder på jorden. Der gav han os nøglerne. Han gav os det, som kan åbne for de helt store hemmeligheder. Vi bruger det bare ikke særlig meget. Vi har en tendens til, at vi kigger langt, langt ud. Vi synes, vi skal rejse til den anden ende af verden for at finde ud af, hvordan vi skal realisere os selv på det indre plan. Og i virkeligheden, så sker det jo herinde, som Allah siger i Koranen, jeg er tættere på jer, end jeres egen halspuls over. Og det er jo fordi, at nøglen, sandheden, det hele, det ligger derinde. Vi skal, så at sige, lære at få åbnet for det. Og her er Rajab en begyndelse på en 3 måneders periode, hvor der er særlig god grund til at arbejde med os selv. En af de ting, man kan gøre, det er, at man kan begynde at faste regelmæssigt. For eksempel mandag og torsdag. På den måde er man i træning til, når Ramadan kommer. Lige nu ligger Fajr tæt på klokken 6 om morgenen, og Maghrib lidt efter klokken 5 om eftermiddagen. Det vil sige, at det er 11 timers faste. Det er altså ikke særlig meget. Det kan alle sammen sagtens klare, eller i hvert fald langt, langt de fleste. Og helt sikkert alle dem, som i øvrigt skal faste i Ramadan, hvor vi kan risikere, at der er måske 5-6 timer længere, eller måske mere, end det, som vi har nu i den daglige faste. Så hvis man går i gang nu og øver sig lidt, jamen, så bliver det utrolig meget nemmere, når vi når til ramadanen, fordi man har oparbejdet en praksis ved at faste flere gange om ugen. Den her måned, Rajab, det er også den måned, hvor den fantastiske begivenhed, som omtales som Isra og Mi'raj, den natlige himmelfærd, som profeten sallallahu alaihi wasallam han var ude på, den fandt sted den 27. Rajab. Så den vender jeg tilbage til på et lidt senere tidspunkt, om en små 3 ugers tid eller sådan noget, når vi er ved at være inde omkring den specifikke dato, 4 uger, så kommer vi ind på den her fantastiske ting, den her fantastiske hændelse. Men lige nu lader det være nok for her og nu, fordi vi skal ikke have de her alenlange reminders, når vi er på nettet. Dem kan I få, når vi kommer over i moskéen igen til sin tid. Så skal I nok få den en lidt længere udgave. Men her og nu altså, jeg er klar over, at Rajab starter i morgen, og at der er rigtig god grund til nu, og så altså i Rajab-måneden, i Shaban-måneden, at forberede sig til Ramadan. Og som profeten, alaihi afdallahu salatu wasalam, sagde, Allahumma barik lana fi Rajab, wa barik lana fi Shaban, wa balligna al-Ramadan. Allah giver os det bedste i Rajab, og giver os det bedste i Shaban, og lad os være til stede i Ramadan. Så må Allah give jer en helt vidunderlig fredag, for det første. Husk at lave masser af salawat til Nabi sallallahu alaihi wasallam. Må han give jer en vidunderlig Rajab, og må han give jer lysten til og evnen til at komme i gang med at faste og øve jer til den kommende Ramadan. Må han tilgive os alle sammen vores utilstrækkelighed og tåbelighed og dumheder, og må han belønne os for det, der er, belønne os og tilgive os det, der er, tilgive os og ikke tage sin hak fra os, men i stedet for vise os sin barmhjertighed. Må han beskytte jer imod lidelse, mod ondt, mod dårligdom og mod alt andet, der kan være skidt at løbe ind i. Og må han styrke jeres helbred, både det spirituelle og det fysiske. Og må han både først og sidst give de bedste af de bedste, af de ypperste, af de fineste af sine velsignelser til vores elskede profet Muhammed. Og i øvrigt til alle andre af hans sendebud igennem alle tider. Og med de ord, salam alaikum. ورحمة الله وبركاته